en lille demo-video af den nye GrafTech CE7000 med Mark II Auto Sheet Feeder på. Vi har nu placeret vores folie her i vores bakke, og den burde så være klar til at skære. Over i computeren starter vi det her lille software, og vi åbner så vores skærefil, den der hedder Vigiero Demo Arc underscore cut, og siger åben til den, og så henter den filen ind i programmet. Vi kan stille vores skæretryk her, og vi kan sige, at vi vil lave en testkort, så laver den en. Jeg kan sige start, så tømmer den bakken. Jeg kan også gå ind og sige, at jeg vil have, for eksempel, at den skal skære 2. Og når jeg så siger start til det, så begynder maskinen at vågne op. Nu går den i gang med at finde mærkerne. Så skærer den så konturen. Finder mærker og skærer den næste. Og her kan den så stå og klare sig selv resten af dagen, hvis jeg havde fyldt bakken op. Hvis jeg nu prøver at pille noget af det skårede op, så kan vi se her på konturstregen, den efterlagde tilbage, dens nøjagtighed. Og hvor fint vores mærker skåret ud her. Nu har jeg så lige krøllet kanten der, men det er en fin ens kant hele vejen rundt om selve jobbet. Og hvis vi har indstillet skæretrykket rigtigt, så burde det være lige til at pille.